Kan du ikke fortælle lidt om, hvor du kommer fra, og hvad du er for en? Jo, men jeg kommer som sagt fra Bornholm, og jeg er vokset op på landet. Jeg har haft jeg har haft mange travheste, og har haft nogle tyrekalve og nogle høns og nogle katte. Og så lidt forskelligt. De der travheste, der du har haft, er det nogen, I har brugt til noget, eller er det bare for sjov? Ja, vi har brugt dem til travløb. Jamen, til konkurrencer? Ja, til vedløb. Okay. Så det har været rimelig seriøst? Ja. Så de træder godt nok rundt? Ja, kan man godt sige. Yes. Og så snakker vi noget om kvæg? Ja, eller ikke kvæg. Hver vinter der har vi 2 tyrekalve, som vi holder for vores nabo om vinteren. Nå. Er det ikke nogen, I bruger til noget? Nej, det er det ikke. Det er bare fordi vores nabo ikke kan have dem om vinteren. Hvor meget jord er det, I har hjemme? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke meget. Det er en lille husmandsland. Jeg er ikke helt sikker på, hvor meget jord vi har. Og så vil jeg lige snakke med min fodermester omkring dig. Ja. Så kontakt lige. Ja, Indtil længe. det lyder godt. Okay.